Hej folkens, igen. Velkommen til min kanal. Og jeg vil vise min nye bold. Nike bold. Der er sådan Champions League, de spiller i. Den er meget god til at spille i. Og den er rigtig god til at skyde i, selvom den er hård. Og den er meget god. Kan jeg lige prøve at vise. Den er god til at skyde i over alt muligt andet. Hej! Hej folkens, og velkommen til min kanal. Som I kan se, jeg har fået nye frisyr. Ja, yeah. Okay. Jeg vil vise jer Agario hack, som nogen kalder Agario. Ja. Jeg vil sige en hack, men jeg håber, den vil virke. Jeg vil skrive ned i kommentaren. Den hack. Det er noget, man skal gøre på computeren. Jeg kan lige skrive det ned i kommentaren. Hej.